Stop, tack, stop, tack. Stop, stop, stop. Jeg ved ikke, hvad Mozarts intentioner var med dette stykke musik. Men det var i hvert fald ikke det der. Men hvad er så dine intentioner med det her stykke, herr dirigent? Det er så mænd bare at overleve. Spil venligst fra takt 200.